Gør klar. Sir Geoffrey ind som den sidste til Danske Jockey Club Cup. 1800 meter, et af de bedste løb, der er reddet her på Klampenborg. Lad os håbe på det. Starten er gået til Dansk Jockey Club Cup med civillerne vældig godt startende. Men der er flere, der vil med ude i banen i Irish Fire sendes frem. Den er utrolig rap på førende Irish Fire og tager teten. Nummer 9 Irish Fire også godt med. Er nummer 8 Strox Carl Ras indvendigt i banen. Nummer 1 Unconquerable 3 civillerne er der. Indvendigt nummer 2 Sir Geoffrey følger også godt op og sidder med i den forreste halvdel. Sir Geoffrey prøver at komme helt frem. Men det er 9 Irish Fire. Det er nummer 1 Unconquerable indvendigt. Nummer 2 Sir Geoffrey. Derefter følger ude i banen 8 Strox Carl Ras 3 Civillon. Bagved Civillon har vi siddende nummer 5 Mariani udvendigt på den. Nummer 10 Slava Ukraini. Nede i feltet ses nummer 4 Good Fortune som den bagerste hest. 4 Good Fortune prøver at komme op imellem Mariani og Slava Ukraini og lykkes også med det. Men det er fortsat 9 Irish Fire for Bent Olsen stallen der fører en fuldt af nummer 2 Sir Geoffrey 1 Unconquerable udvendigt 8 Strox Carl Ras. Derefter nummer 3 Civillon. Indvendig Ayani. Ude i banen 11 Veltrum, men de er tæt samlet. Fortsat Irish Fire rundt sidste sving. Klar til at rette op på lige bane. Det er nummer 9 Irish Fire, der fører udvendig nummer 1 Unconquerable udsporende nummer eller indvendig 2 Sir Geoffrey udvendig prøver Strox Carl Ras. Unconquerable går helt op til nummer 9 Irish Fire. Hvor kommer så favoritterne fra? Good Fortune kommer på indersiden af Sir Geoffrey. Ayani går med Good Fortune ind i inderbanen. Irish Fire Unconquerable. Unconquerable i øjeblikket. Good Fortune kommer stærkt frem. Indvendig Ayani. Slava Ukraini er med. Good Fortune indvendig Ayani. Udvendig Unconquerable. Nej, et løb det bliver. Good Fortune fører Unconquerable. Ayani kommer helt op. Det er Good Fortune. Slava Ukraini vil være med. Unconquerable går helt frem. Men det er Good Fortune. Good Fortune. Slava Ukraini. Det bliver Good Fortune. Før Slava Ukraini, Unconquerable og Ayani. Sikke et løb, vi fik. Så det